Så, Christina, du har fået en helt zoologisk have med dig her. Hvad er det for noget? Det er simpelthen de her fantastiske dyr fra EcoWoods, som jeg er bare fuldstændig helt vild med. Det er 3D puslespil, så det er jo både noget, der kan være til... Må jeg gerne gå fri, at noget, der tager lang tid? Det finder du ud af, Lasse, hvor intelligent du er, fordi at, kan du samle den på, når... Ja, så... Hvad hedder det? Tror du bare gør det? Det gør vi så. Ja, fortæl bare videre. Ja. De her dyr her er lavet af overskudstræ. De er håndlavet fra, overskudstræ fra Bolivia. Og de her EcoWoods er faktisk et firma, der har eksisteret siden 2001. Og de laver de her 3D puslespil, som, jeg vil sige, er super godt både til børn og voksne. Både som tidsfordriv, som vi kan se Lasse han har gang i her, eller også bare til at stå til pynt. Og man kan få alle mulige forskellige slags dyr. Man kan få krokodiller og fisk og elefanter og heste. Nu kan jeg faktisk ikke engang huske, hvad det var, du var gang i. Jeg var i gang med en elefant herovre. Var det en elefant? Det tror jeg, det var. Ja, og tukan, flodheste og sådan nogle ting. Så der er simpelthen ikke nogen undskyldning for, at man ikke finder dyr, man godt kan lide, som man så har til at stå. Det er, behandlet med bivoks og nøddeolie, og det er det, der giver den her flotte, mørke overflade. Det er godt, at det virker så glat. Ja. Altså, det virker helt vildt glat. Og sådan, hvis man kan sige, at træ, det virker blødt, så synes jeg faktisk, det virker den er super lækkert. Ja. Det er helt vildt. Og jeg vil sige, hvis du har den til at stå inde på børneværelset, så sker der altså ikke noget, fordi man ved godt, børn har nogle gange tendens til, at putte noget i munden. Jeg vil nok ikke anbefale, at det skal være til små børn, fordi det... Men der sker faktisk ikke noget, hvis man putter den i munden, fordi det er simpelthen rene naturprodukter. Men det dufter også godt. Det dufter faktisk rigtig godt. Ja, det dufter af træ. Rigtig træ, altså dufter ikke kunstigt, eller noget. Jeg synes faktisk, det er et super lækker produkt. Og der var lige det der, Lasse, du hæver bare lige øjet ud, og så, ja. Det er faktisk den der holder det. Ja, det er den, der holder det hele. Der holder alting på plads. Ja. Okay, jamen... Så jeg synes, det er, en fantastisk gaveidé. Eller også bare til sig selv. Jo, men jeg synes faktisk, et eller andet sted, der er faktisk et eller andet, det tror jeg faktisk ikke, vi har set på før, men altså, når de ligger sådan her, altså den kreative person vil jo nok sige et eller andet sted, det her, det kan man jo også have stående på den her måde fremme. Ja. Altså et eller andet sted, altså også for at skabe lidt variation, jamen derhjemme, hvis man så lige, jamen, så kan jeg jo lige noget med at samle en, altså bare lige en stump af den, ikke? Skal vi se, om jeg lige kan få det til at køre. Det var da faktisk en skidegod idé. Så bare lige sådan, så lige sådan der. Super god, fordi at, så hvis du er til at ligge sådan der. Det kunne jeg da godt se som afstressende faktisk i løbet af en dag for mig i hvert fald. Det kender vi jo begge to, altså vi har rigeligt at se til. Men sådan, at man lige kan samle det sådan løbet, og så lige bare et par stykker i løbet af dagen. Altså hvis jeg nu lige ser, nu samler jeg selvfølgelig lige forkert her, eller nu fik det lige stærkt. Men, jeg vil lige sige også, mens Lasse han sidder der og leger, at dyrene kommer i sådan en, jeg ved ikke, man kalder det en mulepose, men det er også med til at give det indtryk, at det er lavet af naturprodukter. Så jo, sagtens skal give det væk som en gave, og så bare et fint bånd omkring, og så tillykke med fødselsdagen. Ja, jeg har sådan, bare lige have det liggende sådan fremme på sådan et fad, eller et eller andet stående. Min kreative sans. Beklager. Nå, men inden, fordi så går hele dagen bare med at Lasse, han sidder og samler, så alle de her dyr, de kan ses inde på brandavenue.dk, hvor vi har, nogle flere end de her, så... Der er i hvert fald stor udvalg derinde. Der er stor udvalg. Det er der, og jeg kan sige, det er faktisk sjovt, at det her nu er det anden gang, jeg så i den her tid at prøve at samle det her, så I bliver hooked på det. Yes. Men som sagt, så kan I se det hele inde på brandavenue.dk, hvor vi har hele udvalget af EcoWoods pusledyr. Yes. Vi ses. Hej hej.